Så er vi kommet til Lind. Det er den 24. december, og vi skal ud og overrække den her til årets mål, modtager Christian Kold. Så lad os gå ind og se, om vi kan finde ham. Goddag. Christian. Godmorgen, tør jeg sige det? Det er sådan, at du har jo vundet årets mål på et knivsæg. Takket være en omtælling, da I både dig og Ali endte på lige stemmer. Så herr Kold, den faldt på dig. Tillykke med årets mål. Kom endelig lige op og modtage. Værsgo, min ven. Tak. Tillykke. Tak. Og så skal du selvfølgelig også have... Værsgo, den her er din, og jeg har selvfølgelig lige takket være René Meyer, så har vi lige fået trykket Kold bag på, selvfølgelig. Nice. Stærk. Frederik, hvordan har du det med, at lillebror han vandt den pris, du aldrig fik i han fremad som årets mål? Der var ikke nogen pris for årets mål, da jeg spillede han fremad, så det må være den eneste forklaring på det, tænker jeg. Har du set hans mål i TV? Ja, har du set det. Hvad siger du til det? Jamen, jeg synes, det er et flot mål, ja. Men jeg vil rigtig gerne se ham gøre det igen. Christian, så er det også dig. Tillykke med prisen. Tak skal du have. Har du en lille kommentar at knytte til, at du nu har vundet, og alle de folk, der har stemt på dig? Ja, men... Skal ud i en ekstra afstemning for, at det bliver dig? Ja, det forstår jeg ikke helt. Men jeg vil gerne sige tusind tak til alle, der har stemt på mig. Det er tusind tak. Det er godt. Og målet, kan du gøre det igen? Det kan jeg i hvert fald. Bare vent. Jeg glæder mig til at se Kold. Tillykke med prisen. Tak skal du have. Og glæder lige. Lige måde. Tak lige måde.